Her ved siden af mig, der sidder skuespilleren Martin Brygmann. Og når du sidder i den her stol til interviews i et studie, så plejer det jo at handle om dine sjove roller og musik og teater og den slags. Men det skal det slet ikke handle om i aften. Nej. Du har taget din psykoterapeut, Sebastian Svane, med herind. Og det skal faktisk handle om angst. Velkommen til jer begge to. Tak. Tak. Martin, for nylig, da du gik i gang med prøverne på dit seneste one-man-show, så oplevede du at blive ramt af angst. Ikke bare én, men flere gange. Ja. Hvad skete der? Jamen, det var startede faktisk, det første anfald var sådan i cirka et halvt år inden premieren, hvor jeg var i gang med at skrive nogle numre, hvor jeg lige var afsted og pludselig blev rædselsslagen indvendigt. Altså, det hele det kollapsede for mig nærmest, og jeg gik bare rundt på mit hotelværelse, hvor jeg komponerede nogle sange, og sagde ordet nej hele tiden. Nej, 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 nej. Højt ud i rummet, ja, højt til dig rummet, selv. For ligesom, og jeg overvejede, hvordan jeg kunne ringe til alle og aflyse showet, og det skulle bare ikke ske, det show. Men det skulle, jeg skulle bare ud af det igen. Altså var det sådan en nervøsitet over showet? Nej, det var bevidstheden om, at jeg havde sat noget i gang, som jeg ikke var i stand til at styre rigtigt. Et one-man-show, og jeg havde ikke danser med, eller band, eller noget. Jeg ville jo stå der alene, og det blev jeg en lille smule påvirket af. Men så kom det her, der åbenbart hed panikangst, hvor jeg simpelthen mistede ævret, eller hvad man siger. Mm. Det kollapsede indvendigt, ja, siger du? Hvordan kan du mærke knækkede, det? Simpelthen. Jeg blev rædselsslagen, og jeg hyperventilerede, og mit hjerte bankede, og jeg kunne slet ikke samle mine tanker overhovedet. Jeg var fuldstændig i panik, faktisk. Så på et tidspunkt kontakter du Sebastian Svane. Hvad er det for en Martin, du får ind ad døren? I hvilken tilstand var han i, da du mødte ham? Jamen, på det tidspunkt var Martin sådan set meget rolig, fordi nu havde han det jo lidt på afstand, og hvis det nu kunne han få hjælp til det her, så da jeg ser Martin, så er han set rolig, men det han jo er bange for, det er jo, at det kommer igen. Og det er jo så det, jeg har været med til at hjælpe ham til, at det forhindrer, at det sker. Hvordan har du hjulpet Martin? Jamen, jeg er jo overlæge i psykiatri og har en psykoterapeutisk uddannelse i det, man kalder kognitiv terapi. Og kognitiv terapi, jeg bliver sådan helt høj, når jeg snakker om det, for jeg elsker jo kognitiv terapi, fordi jeg har hjulpet så mange mennesker netop. Ja, det virker. Fordi det virker. Fordi det virker. Og det er jo den terapiform, som er videnskabeligt baseret. Det er virkelig en af de terapier. Jamen, det gør den ved, at man går ind og finder ud af, hvordan Martin tolker sin angst. Og så omstrukturerer man den her tolkning til noget, der er realistisk. Men så bliver jeg nødt til lige at spørge, hvordan tolker man sin angst? Altså, du siger bare, at du var rædselsslagen. Er der mere at tolke i det? Hvordan tolker du din angst? Så går man jo ind i det, ikke? Ja. Og så kan du finde ud af, hvad er dit forhold til forskellige ting og dig selv, og hvad er dine forventninger til dig selv? Jeg skulle svare på, hvad for nogle forventninger? Jeg har tårnhøje forventninger til mig selv. Men, og så, det skal man så skrive ned. Mm. Alle de der ting, man går og bilder sig selv ind og slår sig selv i hovedet med. For eksempel, og hvad kan du så stille op med det? For eksempel får man hjertebanken. Ja. Det er der mange, der så tolker som om, jamen, jeg er nok ved at få et hjerteslag. Eller man tænker, at jeg har ikke kontrol over det her. Man får en masse katastrofetanker. Og de her tanker, dem lærer man at finde ud af, at det er helt normale reaktioner. Det er godt, at hjertet slår hurtigt. Fordi i en rigtig faresituation, hvis hjertet ikke slår hurtigt, så kan man ikke flygte væk fra faren. Det giver blod ud i de store muskelgrupper. Det sørger for, at man ikke besvimer. Folk med angst, de tror, at de besvimer. Og så tolker de jo på, at de slet ikke har kontrol over det her, og nu går det helt galt. Og derfor er det enormt vigtigt at gå ind og omstrukturere alle de her fejltolkninger til noget realistisk. Og så skal man ud og afprøve sin nye adfærd og sin nye viden. Mm. Og det er det, der virker, for i de cirka 300 psykoterapiformer, der findes, som ikke er videnskabeligt dokumenteret på samme måde, der sidder man mange gange og endevender sin barndom, eller snakker om det og det og det. Men det der hjælper virker, ikke. Det er at blive helt konkret. Det, der hjælper, det er, at man kommer ud og får trænet en ny adfærd. Man kan ikke tale sig eller tænke sig til en ny adfærd. Hvis man skal spille klaver i en ny fingersætning, der kan man heller ikke bare tænke sig til. Man er nødt til at øve det, før det virker. Mm. Og det er det, der er kognitiv terapis store effekt, at man kommer ud og lærer en ny adfærd. Det er teknisk. Ja, det man kan bare sige. Omprogrammere hjernen til at finde ud af, at det ikke er farligt. Så det kan man simpelthen lære sig. Martin, vi kender dig, som jeg også startede med at sige, som ham der, den sjove. Og vi har faktisk nogle billeder af nogle af dine mange roller, som i hvert fald får mig til at smile, hvis ikke grine højt i det her tilfælde. Men hvordan er det, fordi det startede Morten Angerdal også programmet med at sige, hvordan er det at skulle på scenen efter at have været rædselsslagen på den måde, du beskriver? Ja, det er jo altså for det første rimelig svært at komme derop, men når man så endelig er der, så finder jeg også ud af, at det er jo ikke det, der er farligt. Det er jo angsten for det, der er farligt. Det er jo ikke at stå der. Jeg kan jo godt stå der. Jeg havde jo til premieren havde jeg jo spillet forestillingen igennem nogle gange inden, så jeg kunne den sagtens. Ikke fordi jeg ikke kunne min tekst. Så det var noget andet.
Så lige snart jeg træder ud på scenen, så har jeg det godt, faktisk. Så kan jeg godt få nogle tilbagefald nogle gange. Jeg får det slet ikke mere nu. Fordi nu, når jeg så får det, så tænker jeg, så kan jeg se uhyret. Og så kigger jeg det i øjnene, og så har jeg med det at gøre. Ligesom. Hvordan har folk reageret? Altså jeg tænker, hvis de har det på samme måde som mig, at de tænker på dig som sjov, kan de så tage dig alvorligt, når du fortæller, at du lider af panikangst eller har gjort? Det må de se dig om. Men hvad har du oplevet? Nu er det ikke så forfærdeligt mange, jeg har fortalt det om. Dem, jeg har fortalt om, har været andre skuespillere, og de nikker genkendende til det. De tager det meget alvorligt, fordi de har selv mærket lidt til det. Det ved jeg også, at du siger, Sebastian, det her med, at der er rigtig mange. 300.000 danskere, siger man. 300.000 lider af det, og det, de ikke ved, det er, at der faktisk er behandlingsret for det her. I København i regionen Hovedstaden, der har man indført behandlingsretklinikker, sådan at ens egen læge kan henvise en til dem, og så kan man få kognitiv terapi. Det er sådan et afsnit, jeg blandt andet er leder for. Så man kan komme i behandling, man kan komme og faktisk behandling, rigtig hurtigt. Og, det hjælper. Det virker det stort set på de fleste. Eller også, hvis ikke angsten forsvinder, så kan de i hvert fald de fleste lære at leve med det. Og hvis folk ikke ved det her, jamen, så kommer de jo ikke i den her behandling, som virkelig virker. Så opsøger de alle mulige former for alternativ behandling, som ikke virker. Så nu det er det budskab kommet ud. Det håber der er noget, der virker. Det er rigtig glad for, at de gjorde. Ja, det er der. Og Martin, kan du så leve med din angst fuldstændig uden at mærke altså på til mange måder, så synes jeg faktisk, at jeg føler mig stærkere nu. Fordi jeg har mødt noget, som jeg aldrig har mødt før. Og som er sådan et uhyre, der nogle gange stikker hovedet frem. Og når det så gør det nu, så siger jeg bare, dag gamle svin, hvad laver du her? Forsvind med dig. Nu kan jeg sådan grine af det, fordi jeg møder det. Og man skal ikke flygte fra sin angst, man skal møde den. Ja, tak for de ord, og tak til jer begge to. Velbekomme. Tak for det. Og lige om lidt, så skal I altså møde en, som hækler nogle raspe.